Hvad så, Mike? Jeg har det så fedt. Jeg er god. Kim, du er på TV! Television! Hvor det godt, at du tilbage. Kom ind! I lyder bare hinanden i to, ikke? Du skulle da ikke sammen. Du er sammen. Du er ikke sammen. Hej, Mike. Har du det godt, Mike? Har du det godt, Mike? Alle tiders, Mike. Det er helt vildt underligt, at vi kun at gå sådan her, så kigge sådan her, så gør sådan her på kamera. Wow.